Jeg ved ikke, det er jo meget socialt, det er, ikke? Så skulle jeg være med i sådan en tur, en turnering bagefter med præcisionskast med fiskestangen til ham. Det er også fint nok. Og så var der 7 deltagere. Det er godt, så de der 7 deltagere, de bliver skrevet op, og så går vi i gang. Og der er den, der rammer flest gange. Men nu kommer de andre fra fiskekonkurrencen, så nu bliver de også skrevet ind. Så jeg stod og ventede hele tiden på, at der skulle nok komme en og slå mig. Og det er rigtigt. Nummer 14, han kom ind og slog en mere end mig. Eller ramte en mere, ikke? Så nu lavede man final. Alt gik. Ja, vi stod og grinede. Og så siger hende lederen, der vi havde med, eller ansatte Anja, ikke? Jamen, så skal du være glad for, at du blev nummer 2. Ja, i morgen skal jeg nok bare være glad for, at jeg har været med, ikke? Du ved, alt det der pædagogik, ikke? Ja.